Halløj. Halløj. Okay, vi har i det her forløb beskæftiget os med romantikken, og vi vil ud fra vores tekst i den her video gennemgå en analyse og en fortolkning. Vores tekst, det er et brev til Christiane Heger af Adam Oehlenschläger, og Adam Oehlenschläger han levede fra perioden 1979 til 1850. Det vil altså sige, at han levede under romantikken. Romantikken, det er den litteraturhistoriske periode, der strækker sig fra 1800-tallet til hen over midten af 1800-tallet. Og i romantikken, der er der tale om 4 perioder. Der er naturromantik, hvor de lagde sig vægt på naturromantik, børn, glæde, følelser og det guddommelige. Så er der nationalromantik. Det var fædrelandet, sammenhold, stolthed, kultur, nation, og så er det positive og det overfladiske. Så er der Biedermeier, og der var der lagt vægt på de idylliske værdier og familie, harmoni og overdrivelse. Og til sidst romantisme, der var der lagt vægt på modsætninger, realisme, erotik, ligheder og splittelse. Men Adam Oehlenschläger han skrev især med de naturromantiske stiltræk, som en reaktion på oplysningstidens fornuft og logik, er man i romantikken mere fokuseret på følelser, fantasi, længsel og kærlighed og natur. Og det kommer så tydeligt til udtryk i hans brev, han har skrevet til Christiane Heger. Så videre til genren. Som jeg snakkede om, så er genren et brev, og det kan man se her, som han har skrevet i starten. Der skriver han her, Liebste Mädchen, som betyder kærligste pige, og lev vel din elskede Oehlenschläger til slut. Kan vi se det her. Og det er altså nogle typiske træk, man skriver i nogle breve. Og det er selvfølgelig et digt til hans elskede, og derved er det så også et kærlighedsbrev. Videre til motivet. I brevet kommer motivet til udtryk på den måde, som Oehlenschläger skriver på. Det bliver tydeliggjort, at han længes efter at være sammen med Christiania. Det kan vi fx se her i teksten, hvor han skriver, smilende skulle vor liv herinde i kærlighed, mellem blomster og træer og bække og fugle og ærter, i en hytte i dalens skød ved bredden af en kilde. Det er så her, at tankerne de kommer frem, tankerne om hvordan de skulle leve. Han tænker på, at de skulle leve langt væk fra hverdagen, og de skulle leve i en harmonisk lille hytte i dalens skød ved bredden af en kilde. Ja, så er det så temaet. Brevets tema, det er helt klart kærlighed. Det ses også der i brevet, hvor de elsker hinanden så højt, at de vil bo sammen langt væk fra alting. Altså sådan, de vil også dø sammen, arm i arm. Okay, videre til fortæller. I brevet af Adam Oehlenschläger, der fremtræder han som en eksplicit jeg-fortæller. Og det kan vi se her, eksempel i teksten. Hvordan jeg lever excellent. Det vil altså sige, jeg lever pinedød, skidt, miserabelt. Og ud fra det her, så er det altså vigtigt at pointere, at jeg-fortælleren, det er forfatteren selv. Billedsprog er meget karakteristisk for naturromantikken. Billedsprog er en fælles betegnelse for sproglige billeder, der benyttes til at farve teksten og skabe harmoni. Det kan du fx se her, hvor at der står, lunden vinker så hult fortroligt, og nedenunder, hvor at han så også igen skriver frugten så smilende venlig rød. Ja, så kompositionen. Det er jo et brev, derfor er kompositionen, som den ganske normalt vil være for et brev, som også blev sagt tidligere, så kan det ses på starten. Dato og Liebstens Mädchen, og slutningen, lev vel, elskede din Oehlenschläger. I brevet har Oehlenschläger skrevet et digt, som er enderig. Et eksempel er, vil jeg føle du store milde Gud, der griner mig hele byen ud. Digtet er kronologisk i den forstand, at han starter ud med at beskrive om den by han bor i datid, altså han ser tilbage
Derfra går han over til at skrive om fremtiden, om det han ønsker. Derfor er digtet kronologisk, fordi det går fra datid til fremtid. Rammefortælling. Brevet kan godt beskrives som en rammefortælling, hvor brevet er rammefortælling, altså indledende og afsluttende del. Og digtet er hovedhistorien. Det er det, som hele fortællingen drejer sig om. Og digtet, det fylder jo selvfølgelig også størstedelen af teksten. Sproget i brevet er meget nuanceret. Altså i brevet, så er der jo et digt. I det digt, så er der brug af enderim, og enderim, det er jo lydig lighed mellem ordets sidste B-tone vokaler. Okay, fail, jeg mente betonede vokaler. Men ja, derudover i det digt, så er der også brug af meget gammelt dansk. Det er der faktisk i hele brevet. Vi ved jo allerede, at brevet er skrevet i 1801. I digtet, i selve brevet, der er der en såkaldt besjælet natur. Altså det vil sige, at der indgår nogle kanadiske træk, og det vil sige, at Gud er i alt. Der er også rigtig mange gentagelser. For eksempel skriver han, jeg vil ånde, jeg vil se, jeg vil høre, jeg vil føle. Og udover de gentagelser, så lyder han også rigtig ironisk der i starten, hvor at han så modsiger sig selv. Adam Gottlob Oehlenschläger var en dansk guldalderdigter og forfatter af skuespil. Han er Danmarks digterkonge. Oehlenschläger ses som Danmarks første store romantiske forfatter. Hans mest berømte værker er blandt andet Danmarks folkelige nationalsang, Der er et yndigt land, og digtet Guldhornene. Tekstens tid. Det er en fortalt tid. Det er den tid, hvor i handlingen udspiller sig. Handlingen den strækker sig fra tiden, før han mødte hende, indtil de en dag dør. Så altså et helt liv. Fortællertid. Den tid, hvorfra fortælleren iagttager begivenheder. Det er noget, han ser tilbage på og derefter frem til. Digtet er skrevet i København i 1801. Lige efter Danmarks flåde havde lidt nederlag over for briterne, hvilket også har et sammenhæng med, hvordan han beskriver København og de danske soldater. Han fortæller også skiftevis om det indre og det ydre miljø, og hvor miserabelt han har det, og hvordan København ser ud. Til sidst, men ikke mindst, så er vi nået til budskabet, og vi tror, at han i forbindelse med nederlaget ved de københavnske farvande har skrevet brevet til sin elskede. Han har måske følt sig truet og bange, og måske troet, at han skulle dø. Så derfor tolker vi det her brev som værende et afskedsbrev. Og vi kan se her til sidst i teksten, der skriver han, som vi har pointeret ud, lev vel, elskede, din Oehlenschläger. Og det er normalt ikke noget, man vil skrive til sin elskede, hvis det var, man skulle se hende en gang igen. Hej. Ja, det var så vores videoproduktion med et bud på en analyse og fortolkning af vores tekst brev til Christiane Heger. Ja tak.